Byen er Roskilde. Gaden er Ringstedgade. Året er 1988. Det var her, det hele startede. Og Gimle har kørt som spillested lige siden. Efter et halvt års ombygning og frem til maj år 2000, blev caféen drevet på privat basis som musikcafé, spillested og spisehus. Her er nu der optagelser fra det første Gimle i Ringstedgade. Siden af spillestedet findes et stort maleri, som er udført af mexikanere i forbindelse med Operation Dagsværk. Fra maj 2000 blev Gimle officielt Roskildes rytmiske spillested med støtte fra stat, amt og kommune, og 1. januar 2001 blev Gimle udnævnt til regionalt spillested, en titel de deler med Vega i København og Train i Aarhus. I de følgende år voksede ambitionerne i takt med antallet af arrangementer. Lokalerne i Ringstedgade blev for små, og Gimle begyndte at lede efter et nyt sted at bo. Det fandt de i Roskildes gamle vandværk på Helligkorsvej, som havde stået tomt i mange år. Efter en massiv ombygning var vandværket klar til indflytning i sommeren 2006, og nu kan opfylde ambitionerne om at blive et af de allerbedste spillesteder i Danmark. Ravnen hedder Mugin. Navnet Gimle stammer fra den nordiske mytologi og er stedet, hvor de skyldfri skarer mødes efter Ragnarok. Den sidste, evige og flotteste festsal over dem alle. Velkommen til Gimle. Kom ind for. Herinde på scenen har der optrådt mange kendte bands og kunstnere, som for eksempel Peter Belli og Sanne Salomonsen. Salen her kaldes Tanken, og der er fuldt hus, kan der være 640 gæster inklusiv balkon. I hele huset, inklusiv foyer og natklub, kan der totalt være ca. 800 gæster. Igen i år er der mange spændende navne på plakaten. Her er det store legetøj for lyd og for lys. Christian Taubo er maleren til dette farverige maleri
på væggen bag trappen. Trappen fører op til første salen, og til venstre er ind til balkonen. Og der er et godt udsyn ud over tanken. Bag denne dør er bandrummet. Det er her kunstnere og bands hygger sig, slapper af og lader op, inden de skal på scenen. I kælderen findes der et sodavandsanlæg og øltanke, som forsyner resten af huset via et rørsystem. Lige over for tanken ligger Kulturcaféen, hvor der også afholdes mange arrangementer. Ravnen Mugin holder øje med alt. Villaen mellem caféen og tanken huser hele administrationen. Thank you.